Mit navn er Anne Livnet, og jeg vil gerne fortælle en lille smule om min barndom og min meget, meget tidlige barndom. Den her melodi, I hører nu, det er faktisk en af mine kendingsmelodier. Og jeg endte altid med at komme til at græde, hver gang jeg hørte den. Men jeg skulle høre den alligevel. Det var så her, det begyndte. Hindrenvej 10. Første til venstre, og jeg står lige uden for døren lige nu. Hej, det er mig, der ringer. Jeg hedder Anne. Jeg vil bare sige tak, fordi jeg måtte få lov til at komme her indenfor. Det er det faktisk. Jeg er faktisk blevet født herinde i den her stue. Omkring ved 7-tiden om morgenen har jeg fået at vide. Så jeg er lige ankommet her med min hjemmefødsel. Men jeg kan godt få lov til at gå lidt rundt. Det var her, vores spisebord stod. Altanen. Jeg går lige ud en gang. Legepladsen er den samme. Og derhen der er sandkassen. Det var der, hvor vi badede engang. Der var en stor, kæmpe vandpyt. Ja, det er sjovt. Tænk, at jeg fik mulighed for at komme herinde i den her lejlighed igen. Det havde jeg aldrig nogensinde drømt om. Og selvfølgelig så husker jeg også, at min far han fortalte mig senere hen, at da jeg blev født herhjemme, der blev han faktisk lidt sur på jordmoren. Fordi at hun havde smidt mig på en bunke aviser, og så havde hun bare bedt ham om at gå ud og lave kaffe. Er det okay, må jeg godt gå ind i soveværelset også? Herinde. Ej, der var køjesengen derovre. Og der sov vi 3 børn. Og jeg husker, min mor hun stod og strøg herinde. Der havde vi nogle gange rigtig hyggeligt, når vi var blevet puttet i seng, og så stod hun og strøg sit strygetøj herovre. Og fortalte historier, og vi grinede og havde det sjovt. Og derovre vinduerne ned til legepladsen på den anden side. Og vi havde sådan en grønt rullegardin. Og når det var vinter, så var det om at komme hen og kigge ud af vinduet hver dag, for at se, om der var kommet sne. Og hvis der var kommet sne, så var det bare på med tøjet, og så ned og lege i sneen. Og få røde kinder. Har I også haft nogle børn, mens I har boet her? Nej, okay. Ja. Dengang havde vi jo så heller ikke varmt og koldt vand. Det kan jeg jo se, det der er blevet lavet nu. Og bad. Ej, ved du hvad? Du skal altså have 1000 tak. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg fik lov til at komme inden for at se, hvor jeg ankom i sin tid. Tak skal du have. Jeg sidder nu hernede på bænken på legepladsen. Over på den anden side, der kan jeg se Højdevangerskolen, hvor jeg gik i skole fra 1. til 9. klasse. De andre børn, der gik i skole, der var et par år ældre end mig, dem gik jeg i møde for at få lov til at holde deres skoletaske. Så fik jeg selv en rød læderskoletæske, og så startede jeg i skole, og jeg tror, de første års tid var rigtig godt, men så tror jeg nok, så begyndte jeg allerede at ikke synes, det var så sjovt mere. Og sjovt nok, så blev jeg sat uden for døren en gang, fordi jeg snakkede for meget med min sidekammerat. Der er nok nogen i dag, der vil sige, at jeg stadigvæk snakker meget. Men nu vil jeg bevæge mig stille og roligt over på Højdevangerskolen og gå rundt og kigge derover og komme på en lille nostalgitur. Hej, hej. Ned ad den brede store trappe, som virkede meget, meget større dengang.
Så går vi ned i skolegården. Man har gået her rundt på de her gange her som 6-7-årige, 8-årige, 12, 14, 15. Gymnastiksalen, som ikke er en gymnastiksal mere, og uret, det er bare det samme ur. Uret har overhovedet ikke forandret sig. Det gamle vaskehaller. Herinde var der sådan nogle steder, hvor vi kunne vaske os i sin tid. Jeg laver sådan en lille historie omkring skolen. Nå, okay. Så nej, dem gik jeg skam i det var første og anden klasse dengang. Jeg kan godt huske det. Ja. Så der er jo sket noget, så det er ikke kakkelovnen mere, som det var. Det er det ikke, nej. Det har så været 2 lokaler dengang, det her, ikke? Eller har det kun været 1? Jeg tror kun, det har været 1. Ja. Vil du ind og kigge her? Ja, må jeg det? Men altså, vinduerne er jo det samme, og du kan også mærke gulvet. Ja. Det er ikke så lige sådan nej. Og så kan vi sige, at det andet det ligner jo sig selv, eller på samme måde, det er bare her. Ja, det her, der blev jeg stillet for døren en gang. Men du skal have rigtig mange tak.